sidder nu inde på en af de cirka 14 millioner små rejsebureauer, som vi har fræset frem og tilbage mellem de sidste 3 uger for at komme ud af det her land. Og hende damen, hun skulle gerne forhåbentlig få en billet til mig, så jeg kan komme hjem i løbet af den næste uge herfra til Danmark. Og Rasmus, han har fået købt sin billet, så jeg er stadigvæk stolt. Føler, at vi har stået og hamret hovedet ind i en murstensvæg, fordi at der findes ingen andre måder at komme ud af det her land på med vores motorcykel, end at flyve den ud. Alle grænser er lukket rundt om. Så derfor så har jeg bestemt mig, efter jeg har fået en lidt uklar melding fra min kæreste, at jeg skal hjem omkring for at få en afklaring på, hvad der sker der. Efter at have været her 3 uger, så har vi simpelthen taget beslutningen. Så er det bare ud af klappen. Jeg har besluttet, at jeg tager videre til Nairobi og fortsætter turen igennem Afrika. I går aftes var de så hen min motorcykel. Den skal flyves til Nairobi. Og det her er det eneste bevis på overhovedet, at jeg overhovedet har en motorcykel. Jeg har ikke engang fået en kvittering eller noget. Så nu glæder jeg mig til at se Nairobi, om den er der. Vi ses.